Hej YouTube, og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en kæmpe cracking ball. Så til det der skal vi bruge, jeg har bare taget 2 pakker cracking balls, knasende, kranier som det også hedder. Men og et sølvpapir og noget tape. Sådan set, så er det bare ud med dem. Det er ikke så svært og enkelt. Det skal bare smides ud der. Så skal vi have de her ud af bolterne. Godt. Så kom vi til, og ja, nu kommer vi sådan set til det her. De her poser, de må meget gerne, der må kuglerne meget gerne blive inde i. Men hvis de falder ud, så er det også okay. Der sker ikke så meget. Men nu skal jeg bare lige have lunderne ud, så ses vi om lidt. Sådan, nu fik vi alle lunderne ud. Så skal vi sådan set bare få samlet det. Vi mangler lige en her. Vi mangler faktisk 2. Det er ikke så svært igen, men jeg bare prøve, så man kan holde kuglerne inde i poserne, fordi ellers så triller de rundt alle tider. Og det er ikke helt så fedt. Sådan, nu er de samlet et stykke. Prøver vi så, om vi kan stable dem lidt her. Det er nok lidt svært at stable dem. Ja, vi prøver bare at gøre sådan her. Der skal stadig være et lille hul hernede til. Fordi der skal vi have lunden. Så hvis vi lige får bundet de her knuder op. Der sidder nok nogle knuder på jeres også. Dem skal nok lige bundet op. Hvis jeg har et lille stykke tape, så må I gerne lige binde lunderne sammen. På en eller anden måde. Hvis I kan komme til det. Det burde ikke være så svært igen, men sådan. Så har vi en lidt større lund her. Jeg skal bare passe på, at den ikke falder ud, fordi de sidder nok lidt løs ind i tapen. Stikker den herned. Så folder I den bare, som jeg har gjort her. Presser den godt sammen. Og det bliver nok lidt svært, fordi enten skal I bruge et stykke sølvpapir til at holde på det. Men jeg bruger faktisk bare tape, fordi det får den også til at ligesom også sige lidt større knald, fordi jo større pres der er på, det har jeg nok også sagt i mine andre videoer, jo bedre, eller jo højere knald siger det også. Men så, det er også bare lidt fordi under kuglen her, der kommer nok til at slippe kugler ud, fordi at den er lidt tynd i det hernede. Men ellers taper I den, eller sætter et stykke sølvpapir rundt om. Og det er faktisk vigtigt, at det kommer ned og sætter sig i bunden hernede. Og så gerne op omkring lunden også. Lunden, den skal helst ikke ud heller. Så bare pres godt sølvpapir sammen. Og så har vi faktisk en kæmpe cracking ball, så man kan sige det sådan. Prøv lige at tape det her fast her også. Der er lige et stykke. Sådan. Så har vi en kæmpe cracking ball her. Så. Bare lige tape den godt til hurtigt. Det her kommer nok også til at tage lidt tid også. Sådan. Så er vi faktisk færdige. Og her er sådan set vores cracking ball. Vores kæmpe cracking ball. Der er faktisk samlet 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ej, det kan sgu da ikke passe. Jo, 12 styks. Det tror jeg godt kunne passe. Her er der 12
stykker Cracking Balls, altså hele Cracking Balls. Og så er der 24 kugler i alt. Enten kan I gemme dem, eller så kan jeg jo smide dem ud, hvis I vil bruge det her til et andet eksperiment. Det kan være, at jeg gemmer dem, og så kan det være, at jeg finder på et eller andet at lave, og så skal jeg nok vise det til jer. Men indtil videre, så har vi fået lavet en stor Cracking Ball, og den skal vi ud og fyre af i dag. Men lige nu, der er det mega lyst, og solen skinner. Så det bliver i aften, når det altså på et tidspunkt bliver mørkt. Men jeg skal nok filme, og vi starter nok med den der fontæne, jeg har lavet, hvis I har set videoen. Men ellers er der link i beskrivelsen til, hvis I har set den. Fordi det var den, jeg lavede sidst. Så har vi også lavet et heksehyldsbatteri, som I også kan gå og se. Den filmer jeg også i aften, går jeg ud fra. Og så ses vi bare der. Så vi ses i YouTube. Hej hej.